Konradsen, og jeg er formand for hovedbestyrelsen i Alternativet. Og jeg hedder Mads, og jeg er medlem af hovedbestyrelsen. En af de opgaver, vi har taget på os som politisk parti, er at udvikle ny politikkultur. Og det vil vi gerne invitere dig med ind i. Vi laver politiske laboratorier og har gjort det i foråret. Og Mads, du er en af dem, der er meget spidskompetent til at lave politiske laboratorier. Det ved jeg ikke. Jeg synes egentlig, vi alle sammen er kompetente til at lave politiske laboratorier. Og det er jo derfor, at vi gerne vil give ansvaret for at arrangere og lave politiske laboratorier og politiske samtaler ud til jer. Mm. Alle kan lave et politisk laboratorium. Selv dig, Helle Engelbrechtsen. Og det er derfor, vi står her på Amalienborg. Er det ikke? Det er fordi, jeg har lavet et politisk laboratorium om at lave en virksomhedsplan til Kongehuset. Vi er ikke så meget sådan hele tiden for og imod, men det er også det der med, hvordan kan man udvikle et alternativ. Her handler det om det der med, kan vi lave en indflydelse på, hvad Kongehuset skal præstere for de penge, der er, at vi giver dem. Men Mads, hvad er nu det allervigtigste med at lave et politisk laboratorium? Jeg tror, det vigtigste, hvis man skal i gang med at lave et politisk laboratorium, det er, at man for det første, ligesom dig, finder et hamrende interessant spørgsmål, som man kan udforske. Dernæst så skal man finde nogle hamrende interessante mennesker, som kan være med til at udforske det her spørgsmål, så vi kan blive klogere på det og komme rundt i krogene og se nogle, være nysgerrige på nogle nye perspektiver, som vi ikke havde troet. Og derefter så synes jeg, at man skal gå ind på linket, som står hernede under, hvor man kan læse mere om, hvordan vi kan hjælpe med at du kan komme i gang med at lave et politisk laboratorium og lave noget politik for Alternativet. Som vi glæder os meget til at være med til at lave. Det gør vi rigtig meget. Thank you.